Emil, du sagde, at du gerne ville udskrives. Og det kan vi ikke rigtigt, når det er, at du har haft de her stranguleringsforsøg. Ja. Det kan vi ikke, desværre. Så det kommer også til at betyde, at enten så kan du være her frivilligt, eller så vil du blive tvangstilbageholdt, for vi kan ikke udskrive. Så må jeg tvangstilbageholde mig? Ja, så Så jeg får lavet de papirer hurtigt. Ellers så har jeg ret til at komme ud af, indtil jeg får dem lavet. Du sagde jo ikke, at du ville komme over og se på en patient. Men kan man sige sådan noget? Psykopatisk. Hvorfor vil du ikke komme over og tilse mig? Skal jeg svare på den her spørgsmål? Ja. Som jeg forstår fra personale, at du har bedt om morfin, faktisk. Om medicin. Jeg har bedt om at få den medicin, jeg brækkede op. Personalet så, jeg brækkede det hele op. Det er Rivotril. Nej, Rivotril og Contangin. Contangin synker, Rivotril flyder. Så er det klart, at de kan se det, når det ligger i et toilet fyldt med bræk. Men i den her situation, når man har det dårligt, så må man acceptere nogle PN-medicin. Du har ikke sagt ja til nogle PN-medicin. Jeg har da sagt ja til PN-medicin. Jeg tog da det, du gav mig. Nej, ikke nu. Ikke lige nu. Du har da ikke tilbudt mig noget medicin lige nu. Nej, du har ikke. Rana mener tidligere på vagten, før jeg kom. Kodimagnyl tilbød mig. Det eneste PN, jeg havde på, det var kodimagnyl og paracetamol. Det er det eneste PN-medicin, jeg har på. Ja. Altså, hvad skal jeg med hovedpinespiller? Ja, der er også den egenstændende, du har på som PN. Hvad har en? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder hydroxyzin. Så du har nogle PN-medicin? Nej, den har jeg ikke på den her gang. Og desuden så får jeg citracine, som er det samme aktive stof som hydroxine. Der er hydroxin i den medicinliste. Prøv at høre, hvad jeg siger. Den her gang har jeg ikke på som PN-medicin. Det har ikke stået på listen. Det har samtlige sygeplejersker sagt. Og desuden så får jeg citracine. Citracine, der har det samme aktive stof, som hydroxine har. Så hvad forskel vil det gøre? For jeg har nemlig spurgt Ahmed, om jeg måtte få mere citracine, så jeg kan få lidt mere ro. Det har jeg aldrig sagt nej til. Så vil du være sød eller hvad med at lyve om at sige, at jeg har hydroxine stående, når jeg ikke har lyst til stående? Skal vi kigge? Jeg har kigget lige nu på medicin. Jeg har været her siden fredag formiddag. De har kigget gentagende gange og sagt, nej, du har ikke noget PM-medicin. Så er det fordi, du lige har puttet det på. Vil I være sød eller hvad med at lyve mig op i ansigtet, som jeg er reserveret? Jeg har arbejdet 7 år i psykiatrien. Jeg har været patient her i over 15 år. Jeg er ikke dum. Jeg kan da læse psykiatriloven lige så meget som I kan. Jeg kan da læse. Man ved fucking ikke være akademiker for at læse forskning. Og det værste er, at I lyver mig op i ansigtet. Hvordan kan jeg da ikke tillid til nogen ordentlig behandling, når I står og direkte lyver mig op i ansigtet, som om I tror, jeg ikke forstår, hvad I siger? Som om I tror, jeg har vrangforestillinger og er fuldstændig læst. Grunden til, at du ikke ville komme og se mig, det er jo fordi, du troede, jeg prøvede at snyde til mere medicin. Ja, ikke? Vil du ikke bare være ærlig og svare ja eller nej? Du får en lige nu. Vil du være sød og svare ja eller nej? Og det var derfor, du ikke ville komme og se mig. Om hvad? Fordi jeg prøvede at snyde til mere medicin. Du troede, jeg prøvede at snyde til mere morfin. Og derfor ville du ikke komme og se mig. Da personalet ringede, der sagde du nej til at komme herhen og tilse en patient. Nej. Jo. Jeg har spurgt personalet, hvad er årsag? Nej, personalet. Prøv at høre, hun sagde nej. Det har du selv lige stået og sagt også. Altså, vi ringede og sagde, at patienten gerne ville snakke med en forvagt, fordi han havde det dårligt. Og så sagde du hvad? Fortsæt. Fordi han havde det dårligt. Nej, fortsæt. Hvad sagde de så bagefter? Nej, hvad sagde de så bagefter? Og så fik jeg at vide, at
Der var ikke samtale med forvagten om natten. Nej. Se, så har du sagt, at du ikke vil komme og snakke med mig, og jeg ved, der er taget samtale med forvagt om natten. Jeg har jo været her i 15 år. Men PN-medicin, jeg har tilbudt noget PN-medicin. Jeg har taget det PN-medicin, jeg har fået tilbudt. Prøv, vil du være sød og se, om hun bekræfter det? I bliver ved med at sige, at det er mig, der lyver, når det er jer, der lyver igen og igen. Og så prøver jeg at smøre den af på mig, som om det er mig, der lyver. Så er det for sjov, jeg har lyst til at dø. Nej. Vi vil gerne hjælpe dig. Ja, det kan jeg da se. Hurra, hvor jeg har hjulpet mig. Jeg lyver mig op i ansigtet, nægter mig at komme og tilse mig. Hvorfor står du og kigger på mig? Hvad siger du nu? Hvorfor står du og kigger på mig, når du ikke har noget i... Altså... Du har selv sagt, at forvagten kommer ikke over om natten. Hvilket er løgn. Så hvorfor er du her overhovedet nu? Nej, det er ikke sådan. Der er nogen årsag. Hvis det er... Når jeg snakker med personale gennem telefon, så jeg skal bare forstå, hvorfor patienten vil gerne snakke med mig. Hvis det er nogen om medicin, så jeg kan godt kigge på medicinliste. Ja, jeg hørte dem ringe. Jeg har hørt dem ringe, og jeg hørte dem forklare lige så tydeligt, at jeg havde kastet medicinen op. Og at personalet havde set det. At det skete samme tidspunkt, jeg fik medicinen. Rivotril blev hurtigt opløst, og pillerne var fuldstændig intakte. Og så kan jeg da ikke køre for min anden medicin, så jeg går til bånd, så de ikke kan se det. Og jeg kom 1:15 og bad om hjælp, og klokken den er 4 nu, man. Jeg tror ikke, du forstår, hvad det er for i helvede, det her. Vi skal nok hjælpe dig, Emil. Hvordan? Du har brug for ro nu. Du har lige fået noget medicin. Som det er sgu da brændt af, når jeg har det på den her måde. Desuden så står der også, at lorazepam, det er intramuskulært. Diazepam, det er peroralt. Det står i min forhåndstilkendegivelse, at det er sådan, det skal gøres. Det er der skrevet under på. Har jeg overhovedet læst min forhåndstilkendegivelse? Har I læst min forhåndstilkendegivelse? Ja, ja. Hvorfor bliver jeg så ikke behandlet ud fra den? Det er ikke smart. Hvorfor står du og kigger på mig? Vil du ikke være sød eller hvad? Jeg synes, det er ubehageligt. Okay. Ja. Vi kan sidde og lukke døren.